Jeg kender Per som et varmt, engageret, passioneret menneske, som har en sand interesse i andre mennesker, og i at finde ud af, hvad de i virkeligheden består af, og hvordan de kan bruge det. Første gang jeg stod med Per, det er i 2009, hvor jeg er afsted på et ledelsesseminar, der hedder Det Involverende Menneske, hvor Per får hver især også 14 mennesker i det ledelsesteam til at finde os selv frem i den måde, vi kommunikerer på. Og om helt samme emne, 2 dage efter at have været igennem Pers coaching-sessioner i teamet, så kommer der simpelthen 14 vidt forskellige måder at sige noget om det samme emne på. Og der var nogen, som var, man havde fik tårer i øjnene, når man så ens kollegaer stå der og bruge sig selv i det budskab, de kom med. Og siden var vi afsted igen på en team-seminar, hvor vi skulle ligesom blive et mere sammensluttet team og lave et manifest om, hvordan skal vi arbejde sammen på Genmap. Og det var mere det samme. Vi fandt mere os selv frem, og vi tillod os at være dem, vi var, og troede på os selv, og fik et helt fantastisk team ud af det, og kom tilbage som et ledelsesteam på Genmap. Det var meget, meget stærkt at opleve. Og så har jeg altså heldig sidenhen at også få lov at få nogle individuelle coaching-sessioner med Per. Og han graver videre og finder flere ting frem i mig, som gør, at jeg bruger flere af de gode sider, jeg har, og tillader mig selv at dyrke dem i mit liv. Og så har han nogle forskellige kreative måder, han også bruger, hvor han ligesom får ting, erkendelsen frem i mennesker, som er virkelig stærkt, og bruger musikken også en gang imellem. Så jeg kan varmt anbefale at arbejde sammen med Per, og jeg sidder også her 7 år efter og bliver ved med at komme tilbage for at få lidt mere inspiration af det samme. Ja, det er meget stærkt. Så tak for det, Per.